Jeg blev lidt træt af. Ja, det giver faktisk rigtig god mening. Der døde vi. Vi forstår det ikke. Kan det være måske en af siderne i stedet? Kan du lige se, prøv at se, hvis du kan se mit outfit her. Det kan jeg godt tage på, den der. Det er fordi, at vi spillede de der Toll runs for noget tid siden. Og ham der, han har ikke lavet noget nyt. Men, nej, så nej, åbenbart ikke, gider han ikke. Det var sådan en god map, det er lidt irriterende. Ja. Men, så fandt jeg noget, der hed Troll Escape i stedet for. Og det har vist også sådan, blevet spillet af ret mange, ligner det. Så jeg går ud fra, at det er udmærket. Og så tænker jeg, så prøver vi det nu, om den anden han ikke gider ikke lave noget nyt til os. Så må skal jeg edit, så jeg ser ens ud med dig, eller skal vi være værst? Det er helt op til dig. Andet, det var sådan noget, lidt noget Death Run. Det her, det er mere noget Escape lød til. Så jeg ved ikke lige... Okay. Jeg kan godt mærke, at det ikke er så skill-based, at man skal gøre alt muligt. Det finder vi ud af. Det er måske godt nok for mig. Det er det, jeg tænkte. Ej, jeg er ikke så god til... Tak skal du have. Ja, det er faktisk ret sødt sagt, det er godt. Ej, jeg er ikke så god til Death Run's Leaf. Jeg spillede ikke så meget mere, som jeg gjorde engang. Så vi se. Troll Escape 1. Der er også en 2'er, hvis det er godt. Okay. Så ved vi det, så kan vi prøve det engang, hvis det er. Hvis det er godt. Landskabet, det passer faktisk ret... Det spiller til at skove sig. Nå ja, det passer faktisk meget godt til os, det her. Ja. Landskab, det... Ja. Du kan slet ikke se mig. Nej, der, ja, du er faktisk væk. Okay. Og off. Minimap off. Yes. Hvor er den der? Hvor der? Så kan man nemlig ikke snyde. Kan man så godt trykke M? Nej, der er scoreboard. Okay. Jeg ved ikke, hvor mange levels der er. Det er jeg faktisk ingen idé om. Men... Det er måske lidt parkour alligevel, I don't know. Altså... Jeg har den her. Jeg tænker... Nu kalder jeg den bare lige, men nu gør det alligevel. At når jeg kommer ind for enden her, så er der en eller anden barriere, og så falder jeg ned og kan ikke hoppe igen. Jeg skal lige huske, at jeg skal løbe. Ja. Jeg har ikke autorun på, hvad er jeg nu for det på? Det ved jeg ikke. Dør jeg her? Bruger du det? Okay, wait. Er du ude? Okay. Du dør, hvis du kommer helt ind i den anden ende. Så jeg går ud fra, at vi skal... Skal vi ind i en af vinduerne her? Det er jo svær at ramme. Der er noget herovre. Kan vi se, jeg kan komme herovre? Jeg kan se en eller anden, at der er en, altså et gulv nede i de vinduer der. Jeg ved ikke, kan du se min marker, hvis jeg sætter den? Det finder vi ud af, hvis du sætter den. Jeg har sat en marker. Nej. Nå, det tredje vindue på venstre side. Der er noget gulv nede under. Hvorfor er der så map 2 derovre? Jamen det er jo fordi, det er jo det der, der er også gulv herinde måske. Der er også Jeg prøver en anden ting her. Der er gulv derinde også. Wait. What? Jeg har fundet noget. Man kan stå her. Kan jeg bare lige... Man kunne gå hele vejen langs kanten over. Tror man kan det? Nej. Nej, ikke den. Nej, altså den næste. Den næste. Du skal ind på nummer 3. For nummer 3, den er jo længere væk. Det kan også godt... Det kan også godt være. Det er den, jeg gjorde det fra. Er den ikke? Du gjorde det fra den næste der? Ja. Og så husk at hoppe. Ja. Jeg kom ned. Højre vindue eller venstre vindue? Det der var længst hen mod enden. Men så den der. Så er jeg bare med at komme igennem vinduet. Fortsætter du imens eller hvad? Nej. Det er ikke ligesom til at skrive over, du kan crouch og hoppe sådan. Jeg bare... Ja, og så lige pludselig kommer jeg ind. Okay. Nu gør jeg noget. Nu respawner jeg. Så finder jeg ud af... Nej! Jeg er lige respawnet. For jeg vil vise, hvordan jeg finder ud af, hvordan jeg gjorde. Oh, okay. Er det nice? Din pickaxe har skiftet farve. Ja, det er fordi, jeg er sur. Nå, okay. Yes. Er vi så... Nå, okay, så kommer man faktisk herop. Okay. Ja. Men der er Death Barrier, baby. Okay. Så her, hvad går vi fredag på, man skal her? Oh. Ikke sådan... Nå, jo! Jeg tror, jeg havde regnet den ud. Jeg havde allerede regnet den ud. Ved du held. Det er lige nede under mig her. Hvordan flyder den der trap der? Det gør... Hvis isen kunne gå væk, skide godt. Gør vi sådan her. Den her vej? Ja, det må være den rigtige vej, det her. Ja. Wait, hvad var det? Det var et chipbox. Ah, okay. Skide godt. Om den regner vi nemt ud. Skal man... Det er forkert vej. Nej, wait. Vi er samme sted jo. Måske skulle vi have gået modsat. Det går virkelig ikke rent ud i hvert. Det er der er noget, der er blevet åbnet op, efter vi har gjort det der. Nå, det kan faktisk godt være. Jeg har hoppet lige direkte. What?
Wait, what? Måske. Wait. Det er mig, der... Jeg fik den rigtige vej. Nej, hvad? Jeg fik den rigtige vej til sidst. Oh my god. Okay, så jeg fandt vejen ved et uheld før, og du klarede den ved et uheld. Skide godt. Jeg var ikke god nok til at hoppe. Okay, så nummer 3, siger du? Ja, den sidste af dem var sådan noget igen. Ja. Okay, det ser... Jeg har testet den der over. Man skal ikke igennem bunden i hvert fald på den der. Det kan godt være, der er et eller andet skjult hul, man ved aldrig. Man skal lige... Der er ikke noget der. Men mindre det er sådan et fik sted i den. Ja, jeg tror ikke, der er noget her. Den... Oh shit. Wait, jeg ved ikke, hvad der sker. What, den er langt... Okay, jeg kom ind for enden. Det var... Ja, forkert vej. Okay, der skal man så bare slalom rundt med sådan nogle klodser. Jeg er ikke helt sikker, der er en dør, men den ligner den bare for hen, så der er sådan en dør. Og den fortsætter jo. Jeg er lige gået rundt i ringen. Jamen det er også det, lige præcis det, der skete med mig. Man skal nok lige ud. Jeg har nok reageret på, hvad fanden der sker, jeg løber bare. Det går godt, at en af sådan... Det er jo hele vejen. Nej, jeg vil bare lige teste som de første traps. Det kan godt være, at de har gemt noget der. Hvad hvis man løber... Jeg er ikke den her. Nej. Der var der ikke åbent. Hvad med de her? Den ramte jeg ikke af. Den skal lidt højere op der. Nej. Hvad med den der? Jeg tester bare ligesom de første her. Der var en trap, du åbenbart ikke fik til at gå af. Man kan godt bruge et hint, synes jeg. Synes du ikke det? Ja, det synes jeg, for det er. Hvis det er ikke, det er ikke sikkert igennem trap. Det går da et andet, vi bare ikke har tænkt over. Men hvis det er det... Er du der? Ja, jeg er her. Altså ham der har lavet... Jeg fandt sådan en guide. Han løber helt ind i enden. Så det må være en af de... Det må være en af de sidste traps, som... som gør noget. Luna? Ja, har du klaret den? Ja, du ved dem der, der skal bailet ting, ikke? Ja. Hvis du løber til højre der, så er der åben. Højre, siger du? Det er ikke en ulykke, jeg har hen på grund af, at du sagde det der, så kan man sige. Nej, det er måske ret nok. Jeg så bare, han løber ret langt. Jeg så ikke præcis, hvor han gik hen. Den her, okay. Hvor kommer så? Til bagrummet. Ja, men ikke for langt. Altså, bare han kom ret langt. Sådan ud. Helt til bagrummet, så tænker jeg. Nå. Vi tager impuls. Hvad går vi ud for, Mads? Hvad går det, hvad er det her? Det er sikkert en eller anden dum ting. Ja, det vil give god mening, tænker jeg. Det kunne jeg ikke. Jeg ved jo, vi skal, tror jeg. Den er en anden farve, den der. Nej, det er der flere, der har. Den har også en anden farve. Den der har også en anden farve, den siger, vi skal op til. Ja, og så den bag os. Jeg kan huske, vi gjorde det her på et tidspunkt, og jeg kan ikke huske, hvad man gør. Det der fungerer nogenlunde. Yes. Den her kan man godt komme ind i. Ja. Men hvad skal... Er der så åben her? Hvad skal man så med den? Ja, det går, at de skulle have en ekstra med os, sådan der. Man kan også sikkert også kaste igen, ja. Hvor er vi henne nu? Vi er det samme sted som før. Hvorfor kan... Det er fordi, det er skud. Alt skud kan gå igennem dem her, men personer kan ikke. Så når du skyder med en grappler, så ligner det, at den går igennem, men det gør den ikke. Der er et eller andet deroppe. Hvis nu går op på den her. Og så kan man sikkert nå et eller andet her. Nej, det kan man ikke. Jeg er oppe. Men... Hvordan kom du hele vejen op på den? Jeg impulsede op på den sidste. Ja, okay, det var faktisk ret nemt. Men... Så er det som om, at der ikke er rigtig... Hvad skal man så herfra? Hvor er vi kom fra? Vi kom herfra. Hvad hvis man går tilbage i den her rift her? Det kan man ikke. Okay, nevermind. Nu... Der ramte okay. Så ikke lige. Ja, hvis jeg nu kaster en impuls her for eksempel. Nej, som er her. Nej, som er helt derovre. Hvad skal det her? Hvad? Er det den vej, vi kommer op? Nej. What? Nå, skal jeg bruge klap? Wow. Wow. Okay, godt fundet. Men vi er stadig grappler. Ej, de forsvandt der, nevermind. Okay. Hej!
Vældig nej. Godt, det var godt regnet ud, Isku. Var det bevidst, eller var det bare helt tilfældigt, du faldt ned? Det var helt sikkert bevidst. Skide godt. Hvad laver du dernede? Der er et hul, åbenbart. Står der på den der, over den der dør? Ja, yes, okay. Ja, nej. Nej, det var, jeg så bare sådan noget. Ja, der er et halvt dør her. Eller sådan en skruer ting. Vi kan altså ved, hvor vi skal hen nu. Ikke den vej. Så må det jo være her. Må være herinde. Wait a minute. We do this. Så ser vi, hvad den rammer sådan lidt. Den gjorde et meget lille slag. Hoppe. Nej. Hvor er det døde hen? Og det her? Du er lige på siden af døren der. Okay. Det er ikke der. Har du nu fundet det igen? Jeg løb ind i den anden, fordi jeg tænkte, det kunne også godt være der, fordi der skulle start, og så hoppede jeg, og så røg jeg igennem en portal. Jeg kan ikke sige, hvor. Der, hvor man spawnede. Var det sådan der? Okay. Skide godt. Så det der rum, det var fuldstændig... Okay. Skide nice. Ja, det var en troll. Ja, det var det faktisk. Okay. Så det, man så nok skulle gøre, hvis det ikke var en troll run, så skulle man gøre sådan her, og så skulle man... Ikke... nej. Godt, jeg har regnet den ud, Isko. Har du regnet den ud? Ja. Hvad laver du derude? Kig i loftet. Jeg kigger ikke ordentligt i loftet. Nu er jeg på det. Det kan også være, du bare skal lande på kassen i midten. Det giver nok bedre mening. På kassen i midten? Hvad mener du med det? Ja, der. I midten er en boks der. Hvis du hopper, så kan du lande på midten og kun gå på midten. Der er sådan, du falder ned, hvis du er i kanterne. Den her? Ja, der er kun en boks i midten. Ah. Hvad så, hvis jeg går længere frem her? Den går nej, okay, sådan lidt. Okay. Nej. Jeg tænkte, så skulle man måske hoppe over på den der derfra, og så... Wait, hvor er du hen nu? Jeg står et sted, hvor man ikke må stå. Wait 10 minutes. Hvad? Jeg tog bouncers ned, og så røg jeg hen på den ved siden af. Hvis du hopper hen til den der, hvor du kun må stå i midten, ikke? Ja. Er det den der? Ja. Ja, så skal du lande på den derovre, skråt over for mig der. Ved at ramme på bouncer? Du skal hoppe skråt over til den der. Ja. Jeg tog bouncer, fordi jeg blev træt af, at jeg ikke kunne hoppe derover, og så landte jeg på den. Nå, så her. Ah, ja. Og kan du så bare løbe? Nej, så skal du hoppe skråt over, ligesom i loftet nu. Så skråt over igen. Jeg blev lidt træt af at... Ja, det giver faktisk rigtig god mening. Der døde vi. Vi forstår det ikke. Kan det være måske en af siderne i stedet? Jeg gjorde det, jeg gjorde, ikke? Det var, jeg prøvede at bede dem her ud til min bedste evne, og det gik ikke så godt. Næh. Så du kan se, hvor du kan gå, og hvor du ikke kan gå. Ja, okay. For det er en death barrier, dem kan du ikke se. Man kan yes. Oh my god. Hvad hvis, kan man komme op på en eller anden måde, op ad en trappe eller et eller andet? Nej. Hvad hvis man kan ikke komme igennem en bouncer, skide godt. En bouncer på en eller anden. Det er ikke der, hvor man falder ned, og der er et eller andet, man kan gøre, vel? Tænker jeg ikke. Det skal jo være, fordi man på en eller anden måde ved at stå ned i kanten her kan komme igen. Den synes jeg, det er lidt svært at regne ud, den her, Isko. Jamen, det er det, jeg prøvede nemlig. Jeg tænkte, man kunne hoppe op med dem der, men... Jeg tog den over til venstre, så hoppede over til højre. Ja, det er nemlig min barrier. Jeg suger sig lidt bare et andet sted. Løb du lige igennem, eller hvad? Hvad laver du? Jeg står bare herovre og danser. Nå, du står og venter? Ja. Så danser jeg bare lige for at vise overskud. Du kan gå ud i den her side. Nej, du kan ikke vente. Okay. Jeg går videre her. Det var bare en death barrier den ene side. Var det det? Ja. Du skal gå i den højre side, når du kommer derovre. Eller hvad? Jo, jeg skal bare ikke give mig en trap her. Er du seriøst med, at det kunne være en... Ja. Det er jo ikke min side.
Nej, jeg kan ikke gennem her trap. Wait it, det kan også godt være, man ikke... Jo, okay, der er flere trap. Ah. Okay, så skal vi så finde ud af, hvorfor den rigtige vej. Den her? Nej. Så må det være den her. Der er, der er også op her. Ja, den har jeg taget. Der var ikke noget. Ja, det er den nederste. Åh, oh, shit. Okay, så skal vi lige... okay. Hvad er sådan her? Hvad er det der? Nå, er den... Det er jo fordi, jeg tænkte, at den aktiverede ikke, men det gjorde den. Okay, vi klarede somehow level 6. Så er der parkour. Og dem kan man godt stå på. Ja. Der er vi jo ude. Altså, der er et der er et eller andet her. Nej, hvad står der? Jeg kan se en linje op til højre også. Hvad er det for noget? Kan du også se sådan en linje? Nå, ja. Ja, det er nok bare fordi, sådan nogle synlige blocks. Jeg har en idé. Fordi sådan, der er et eller andet... Jeg fyrer lige en vild idé, ja, ikke? Okay, ja. Og ovenpå, der hvor vi spawner. Hvad laver du dernede? Jeg faldt ned. Jeg prøvede at hoppe længere hen. Ja, det var lidt svært at hoppe derhen, når du så. Nå, undskyld. Det kan også bare være, det var meget dårligt. Jeg kan ikke helt finde af det. Nej. Isko. Ja. Kom her. Nej. Du mener ikke, det der, vel? Hvordan kom du forbi den? What? Hopper. Hopper, jeg hopper sådan en skru over. Sådan der. Sådan jeg gør. Oh my god. Det her, der skal afholde os for at komme videre. Ja. Sådan der. Okay, du aktiverer lige den her så. Jeg kan se, man kan gå ud bag der. Ja. Men der er ikke noget checkpoint der. Så... Når der er checkpoint derovre, så skal jeg bare forbi det her. Ja, igen. Det her skal jeg bare godt snappe. Bare sætter crouchen her, der kan de ikke ramme dig. De kunne ramme der, hvor der er huller. Åh, der. F2. What? Bait dem, så kan jeg komme med. De er nemmere at bait dem her. Du kan se, der var der, der huller, der kan du... Jamen, det var fordi, jeg glemte lige, at man ikke skulle... Åh, man skal have boost noget her. Ah. Wow! Jeg skal ikke have her. Nej. Han troll. Troll. Men X2, er det fordi vi skal ind i toren? Hvorfor er idræt så meget lavere? Står ingen... Nej. Men der er jo en tekst. Hvad der står ved den? Der er ikke en tekst. Speed, dobbelt speed eller... Nej, det er rigtigt. Jeg kigger efter portaler. Hvordan kom du derind? Sagde du, at du havde prøvet 4'eren? Det tror jeg også, jeg havde. Jeg er ret sikker på, at jeg spurgte dig, om du havde prøvet 4'eren. Det er godt, at du har gjort det. Wait, what? Hvad er det her for? Nå, det er som man kan... Nej, what? Du. Der er sådan... over til venstre er der sådan et checkpoint. Nå, du er næsten oppe i toppen. Nå, der. Okay. Oh, shit. Wait. Hvad hackede du det? Var det så dårligt at få fandt vejen? Ja, det kan du også. Først det er spotten, det ved jeg ikke, om jeg tør. Tør vi det? Lige se, om der er noget andet. Der er ikke udenbart noget andet. Jeg kan ikke trykke i på det. Og sådan, der skal... Ah, oh, wait. Hvor langt er den? Altså, der er en, en rift her. Tror vi, det er den? Ja. Yeah. Men tror du ikke, du skal ind i det der checkpoint, der er oppe på toppen der? Men der er den, jeg peger op til. Der er jeg oppe, der er jeg oppe nu. Men hvad så med den anden? Hvad så den store rift til? Og den der? Ja, det er den, der er sådan overvejet at gå ind i. Der kan man ikke komme hen. Jeg tror, det er bait. Nå, okay. Så godt, det gik ind. Veldig nice. Ja. Okay. Åh, vi er ikke slet ikke færdige nu. Okay, så er det impulse grenades. Og...
nogle fancy baggrund, han bruger, synes jeg. Forstår ikke helt, hvad det er, man skal her. Det er nok også meningen, kan man sige. Man kan på kurve, hvis man kommer herop. Ah. Der er et hul over en af bouncepattene på den højre væg. Hullet min. Jamen, hvorfor er der så is? Jeg fandt et hul. What the? Men hvad så? Okay, det er et langt hul. Wait. Vi skal bare længere op her, eller hvad? Så skal vi op på den der støj. Og så skal vi lige højere op. Nej, hvad skal man så? Jeg er ikke flere impulses. Dobbelt impuls. Kan man sådan en triple impuls også? Det kan man sikkert godt. Jo, det kan, jo jeg er for at skulle en death run, der er for at skulle hvor mange var det i træk, jeg skulle kaste? Jeg skulle huske rigtig mange. Så hvis jeg bare har nok, så kommer jeg nok op på et tidspunkt. Ja, jeg tog 20 med. Jeg er klar den. Jeg kan se en masse lag med her. Level 10, det går bare de sidste levels der, altså. Skal man bare den samme vej der-agtigt? Ja, du skal bare på væggen. Jeg tror ikke, der er noget, der stopper en, er der? Det er der. Der er i hvert fald en ting derovre til venstre for den der. Det er der også her. Og der var der også en, okay. Herovre til det hjørne. Der fløj lidt flang. Wait. Der skal man langt. Okay, og så... Ja. Yeah. Er der væk? Det kan vi kun se. Vi kommer derind. Er det der, man skal? Fordi så giver jeg op. Der står... Der står... Man skal ind på den sidste blok. Og så skal man vende sig rundt og hoppe så højt man kan. Jeg skal stå på venstre side af den der på sidste blok for at komme videre. Okay. Venstre side. Her, okay. Ja. Og det er bare så, at man ikke hopper direkte op. Ja, det giver god mening. Og så skulle jeg... Turn around. Hvad mener de med det? Den her vej måske. Hvad? Jeg er på en barriereblok her. Hvad skal du så? Ja, det er jo så det. Den fortsætter hele vejen der. Okay. Jeg vil bare ikke dø til trappen her. Fandt du ud af det? I think so. I think I did it, Isko. I think I did it. Hvor teleporter man den? Ja, den mangler lidt. Skal jeg gå igennem og tjekke, om det er det sidste level? Eller skal jeg vente på dig? Du må meget gerne tjekke, om det er det sidste level, for så gider jeg ikke klare den. Okay. Det er ikke sidste level, Isko. fucking level. Så kan jeg finde ud af her, hvad vi skal imens. Så man skulle bare en blok, altså du skulle op i luften, og så bare en blok frem. Jeg flyver for langt, nej! Jamen, det er sikkert også en trold, det her, ikke? Jo. I knew it! Oh my god, det troller mig. klarede sådan, da man skulle have klaret den, så sådan en stor rød knap, eller stor grøn knap, jeg trykker på, så dør jeg bare. Jeg trykker på den. Oh my god. Så skal man lige op og en frem, ikke? Altså, ja, du skal kigge mod der, hvor du starter. Du hopper, du gør bare ligesom... Du kaster en impuls på jorden, og så den vil opad, og så skulle du gerne ramme sådan en usynlig barriere og lande ovenpå den. Nej. Det var det, jeg gjorde. Det er stokler også herovre, I skulle bare roligt. Jeg var lige kommet derovre. Nu er min hund at gå mok.
Det er fordi, de kan fornemme, at, at det ikke går godt, så de tænker, så skal de lige... Har du styr på det, Gunne? Ja! Så hun kan ikke lide med appet, så nej, det er også det. De er ikke så glade for dem, det er de altså ikke. Træls, det kræver skills. Det er træls, når jeg så ovenkøber, at over jeg fejler. Ja, jeg kan også se det. Jeg er bare i gang med at skyde golfbold igennem stort set alle traps, for at finde ud af, om der en, der kan komme igen. Det er også spændende, kan man. Jamen, det er også det, så kan jeg skal bruge tiden fornuftigt, mens, at, mens du er... Jeg fandt den! Oh my god. Jeg fandt den, så jeg kan komme igen. Er det det sidste? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt bare gå videre og, og se. Jeg skal vide, hvilken trap der er. Det er rigtigt. Ej, jeg løber bare lidt rundt i ringen her. Nej, du kom. Nej. Okay, beskrivelsen står der 15 levels spørgsmålstegn. 15 levels, så er der sikkert sådan en bonus. Ja, men det er netop det, er det jeg tænker. Det er, det er, man kan gå hele vejen. Ja, men der er ikke noget, altså det er svært, altså du skal kigge op i loftet. Jeg er død til trappen. Ja, er igennem. Sådan, Isko, selvfølgelig til du gud til det her. Hej, velkommen til. Se, man skulle over, jeg, jamen, hej til dig også. Jeg kommer over. Har du taget mine ting? Nej, okay, det tror jeg ikke, du skal bruge. Ja, yeah, hvordan fanden kom jeg ind i derovre? Nå ja, det er nå ja, okay, det er fordi, jeg er selvfølgelig boost. Så går vi sådan her. Yeet! Og så... Det var ikke langt nok, men så skal man bare derovre. Skal man godt have ramme højt? Ja, jeg fik den der, Ja, der. Okay. Important press the button. Jeg går ud fra, det den knap, der var derovre. For jeg kan ikke se en... Vent lidt. Den her knap måske. Wow. Just kidding. Jeg havde ham med. hvad skal vi bruge tingene til? Ja, det er jo så det. Hvad er der i dem? Bandager. Oh, ja ja. En coin. Jeg kan finde noget monitor. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge tingene til. Der er sikkert et... der er sikkert et eller andet under... Ja. Godt, du var helt tilfældigt. Hvad står der her? There's a hidden trigger behind one of... Okay. Ikke den. Jeg tror ikke, det var den. Ja. Åh, jeg har dræbt, jeg smadret, what? Man smadrer et hjerte, når man rammer den der. Nej, det gør man ikke, jeg rammer bare perfekt samtidig. What the hell? Timing. Hvis hun står her. Det kan ikke, jeg kan ikke se bag den der burger der. Den sagde et eller andet, der ramte den der burger. Ja, der kom en bold, det var, det var den, der er en bold hen for enden nu. Der er en burger på venstre side. Ja. Okay, så har vi en bold. Nå, okay. Du skal bruge den hernede, bolden? Nej, det er der, bolden var. Derop. Åh, der er den. Kom ned til dig der. Sådan der, sådan der. Det er godt, vi lige skal... Just, bare lige for en sikker skyld, hvis det er sådan noget, hvor man bliver, trollet igen, så godt, vi lige skal... Ja, det jo. Hvis vi bruger den igen. Okay. Nå, wait! Nej, den tror jeg ikke på. Der stod 15 level spørgsmål. Jeg tror ikke, vi er færdige nu, Isko. Jeg tror, der er... Så hvis du går ind i den der ting, brutale ting i midten, så kommer vi til næste, eller? Nej, jeg tror, så kommer man. Det ved jeg ikke. No, Isko. Se her. Åh, har de snydt dig? Han knap. Han knap. Tryk. Så den fik portalen frem. Tror jeg. Den var der ikke helt før, vel? Nej. Nej. Ja. Okay, så level 5. Okay. Ah, okay, så level 14, det er faktisk et level, man så alligevel ikke. Og så det her, det er sådan, det her. Okay. Så det er det sidste level, må det være. Hvorfor er det, vi begge to hopper herop, når vi begge to ved, at det ikke kommer til at være? Fordi så ligner det, vi er god til parkour, skulle jeg sige, så dør jeg. Ja. Der kan du sådan nærsudere hans røv, den er det der lækker. Ja, den er lidt behåret. Ja, det er også det. Det er jo nogen der til, tror jeg. Er det det? Ja. Er inde i vandfaldet. Er du inde i vandfaldet? Ja. Men... Ja, der er noget parkour herinde også. Men, nå... Men, hallo? Åh, den der.
Hvad skal man... Wait. Nej, okay, man skulle, okay, det var bare det, man skulle. Okay. Spar op, så lige pludselig blev bare teleporteret. Jeg fik et kæmpe chok. Jeg så ikke, hvad der skete. Men så stod jeg hovedet ind i noget andet, eller? Så skal jeg gå derhen, og så kan jeg hoppe derhen. Okay. Så lige pludselig blev det bare teleporteret. Jeg var ikke klar over. Ja. Det var faktisk en af de nemmeste levels, når man lige... Vi klarede det, sgu! Også med din struggles med impuls. Åh, jeg tror ikke, du kommer igen. Det var faktisk meget godt map. Er det mindre sådan lidt sådan i stil med det? Jeg er lidt bange for den gang. Ja. Fordi ham der, den anden, han var rigtig, rigtig god til at lave maps. Det var det her faktisk. Det var faktisk også meget godt. Så det er en toer. Ja. Og det kan vi prøve at spille en anden gang. Når vi lige får tid til det. Ja, jeg tror lige, jeg har brug for en lille pause. Men er det bare tilbage til hoppen? Det er det. Okay. Vældig nice.